God aften. God torsdag aften. Der er lige kommet 100 ekstra subscriber på Mongo TV. Simpelthen røget op på 13.800 subscriber. Men jeg har altså kun nærmest fået 2.000 nye subscriber på over 2,5 år. Jeg var på 11.000 eller andet subscriber der i år 2019. Men det er også svært at få subscriber på YouTube. Og det er også svært også noget video at lave. Jeg er bare en ældre gammel mand på førtidspension, der går og laver video. Jeg sidder og leger med min Zoom her. Jeg er ved at lave kartoffelporresup. Jeg kan lige sætte videoen til at upload. Det glemte jeg så lige. Det gik lidt for hurtigt. Lad os lige starte med at uploade den. Min Mongo madskål. Fordi mit suppe er færdig på 5 minutter. Nej, jeg lige sidder og laver noget video nogle dage siden, der hedder noget med at kigge på min gamle video på Mongo TV. Der nåede jeg til 2019 også. Jeg er nødt til at lige slet. Nu har jeg så lige gjort, og lige slet videoen på kommentarskåren. Det har jeg jo gjort, fordi det er kommentarskåret, der sidder i her, vi sidder op sammen video nu. Så vi kan godt filme antal subscribers, skal lige åbne. Så det er lang tid siden, jeg har lavet sådan en subscriber-video. Der er det. Det er fordi, jeg får ikke rigtig nogen nye subscriber. Hvis det tager mig over 3 måneder for 100 subscriber, så er det sådan lidt svært. Men vi har stadig visninger. Altså jeg sidder, det er så meget lille, jeg er jo nærsyn, jeg kan dog nok se noget på den skærm. Med 13.800 subscriber. Og så er der altså lang vej op til 14.000 eller 15.000. Jeg vil kun få 100 subscriber hver. Men jeg er jo glad for de subscriber jeg har, som jeg vil godt have gerne haft over 100. Jeg vil godt op på 100.000 subscriber. Det bliver svært, jo, men vi er oppe på snart 6,5 millioner visninger. Det er da meget godt klaret af en gammel førtidspensionist. Og så 13.800 subscriber. Det er så min gamle tekst her. Jeg skriver sådan på engelsk her. Jeg ved ikke, om man kan nok læse det. Det er lige, for det kan være, at jeg sletter den anden gang. Yes, lad os lukke. Jeg har ikke nogen offentlig e-mail på min YouTube-kanal lige nu. Det er fordi, jeg leder ikke efter nogen sponsors noget. Men på den anden side, jeg går glip af en masse gode henvendelser. Også folk, der lige skriver og inviterer mig til et andet. Det er ikke kun tosse mennesker, der øver. Men jeg tror så måske, hvis man har sådan en offentlig e-mail, er over 90%, det er bare noget sludder. Hvis man har sådan en offentlig e-mail, så skal man også sidde og slette alle mulige mærkelige ting. Trusler og trolls og alt muligt, sidde og sende en alt muligt. Fordi de prøver at få en til at sidde og svare på alt muligt mærkeligt. Så. Men så det vil altså tage lang tid at komme op på over 20.000 subscriber eller sådan noget. Jeg havde jo 11.000 eller andet subscriber. Det havde jeg for jo 2019 eller sådan noget. Og selvfølgelig tak til alle jer, som har givet at subscribe og støtte min YouTube-kanal. Og velkommen til de sidste par 100 nye også. Men jeg får ikke rigtig nogen nye subscriber, så jeg kan ikke sådan lave og ikke sådan noget video så tit. Dengang da Mongo TV og TV for ikke rigtig fik jeg nærmest flere 100 subscriber hver dag jo. Eller hver anden dag eller sådan noget.
det stoppes. Der er så lang vej til 100.000. Hvis man får 100 subscriber hver tredje måned, så skal man have ja, 100, flere 100 subscriber om dagen, jo. Så. Men nu må du se, at jeg har ikke stoppet med at lave video. Men skulle jeg engang blive en kendt YouTuber, jamen så har jeg da i hvert fald mange videoer på min YouTube-kanal. Og yes, det er bare en lille ekstra video her.